skal vi til København. Vi skal hen til Hornslet, hvor vi skal lave et Coland der, hvor vi skal lave nogle t-shirts og et unikt kunstværk. Så det bliver fucking sindssygt. Ja, forbereder pre-hype til Hornslet, så vi er på vej til København. Vi skal lave 10 TikToks, tror jeg. 3 paid-videoer, 20 billeder til hjemmesiden og en banner-video. Og vi skal nå det hele på 2 timer, så der er ret pres på, når vi kommer over. For at være effektiv. Jeg sov i 5 timer i dag. Det er ret hårdt. Jeg vil bruge den her kaffe. Det er ikke noget bedre end sort kaffe. Jeg vil lige forklare lidt om den her t-shirt, vi har lavet med Hornslet. Det her frontlogo, det er en svane her, vi har lavet. Den der klassiske bjælke, som Hornslet han har, hvor der står Hornslet, og så Skagen med hans grå farve. Og så på ryggen, der har vi hans klassiske farvekombinationer, hvor vi har frogprint på. Og så har vi også puffprint, ligesom det her. Så folk er svært at lave. Der er 3 forskellige printtyper på. Vi er kommet til Hellerup nu, og det er her Hornslet. Så man er hjemme. Hallo? Hej Christian. Hej med jer. Så står vi her i værkstedet. Kan lige prøve at få et lille sneak peek på det hele. Det er de her bukser her, vi har lavet, hvor Hornslet han har malet på dem og skrevet Skagen. Og det er dem, der faktisk er giveaway med. Hvad er det normalt, der koster, Christian? Som billede, eller bukserne, ja. Eller som maleri? Som maleri. Kring 100 mand for de der. 100 laks. Ja. 100 er det lange. Så, men bukserne laver vi for 50. Jeg tror aldrig, vi har lavet en vildere giveaway før. Jeg tror, mange der har. Det tror jeg sgu heller ikke. Ej, 2024. Vi er ved at nummerere 20 t-shirts, som nogle tilfældige af jer kan vinde. Nummer 57 indtil videre, og nummer 23. 22. Hvad nummer tager du? Hvad synes du? Jeg kan godt lide nummer 69. Så det er bare tilfældige numre, og det er fedt, fordi at så ved folk altid, at de har en mulighed for at vinde. Selvom de ikke når det ind som den første, så kan de stadigvæk nå at vinde nummer 57. Hvorfor er det alle virksomheder, de bruger sådan en her TikTok? Og hvad er det overhovedet? 17. Prøv lige at skrive noget i kommentaren, hvis I går op i, at der er god lyd på videoer. Du gør det. Hvorfor er det kunst, det er så dyrt, præcis? Det er jo ikke dyrt. Du kan gå ud og lave noget selv, og så kan du sælge det for en 500 mand. Okay, hvad er kunst? Men kunsten, det er grunden til, at det er dyrt for nogle ting. Så det er fordi, det indeholder, for at sige det lige ud, nøglen til at forstå, hvorfor vi er her og hvad vi skal her som mennesker. Altså, det giver dig en lille smule håb. Når religion og klima og Folketinget og alle mulige har røvrenter, så har du faktisk kun det åndelige og kulturen tilbage. Og der tapper du ind i det. Og nogle kunstnere kan nemmere finde frem til, hvor fedt det er at være her, end de andre. 3, 2, 1. Den går viralt. Vi nåede det hele med Hornslet. Nu skal vi ind til byen finde vores hotel, Airbnb eller hvad det nu er. Der er nok mange af jer, der sidder og tænker, hvorfor det er, vi laver collab med Hornslet, når han er sådan lidt kontroversiel og sådan nogle ting. Så ser vi det egentlig som 2 meget modsætninger, som mødes. Det her meget æstetiske look, vi kører med, jordnære farver og stilrene billeder. Og så møder det modsatte, som så er Hornslet, hvor det er farverigt og pangfarver og alt det her. Man ser jo, når 2 modsætninger mødes, sker der noget smukt, så det håber vi på, at I også synes. Jeg ved ikke, om du har nogle tilføjelser, Markus? Så der står også bag på ryggen, der står der også til det love Jante, som ligesom er sådan, det er fællesnævneren for kollabet, for sådan at binde det hele sammen. Det er så forskelligt, som noget overhovedet kan være, men der er alligevel noget, som binder sammen, og det er sådan, det der sådan skaber et collab. Og det er jo, nu ved vi ikke, hvornår det her det kommer ud, men vi dropper det den 31. januar, et payday
på vores hjemmeside, og vi finder også vinderen deromkring. Men det kan I alt sammen læse mere om nede i beskrivelsen. Vi er på vej til vores hotel for at sætte alle vores ting. Og så skal vi ud og spise med vores potentielle nye leverandør, som giver os en masse nye muligheder. Og så skal vi måske ud og have en drink i aften. Må vi se. Nu kommer Hjalmar. Velkommen til. Velkommen til Aarhus. Tak. Tak. Nå, du skal hjælpe mig lidt. Lad os gøre det. Ej, du ikke tage det nemme her, vel? Jeg drikker på nu. Ja, det tog lige ikke. Nu kommer Markus fra. Hallo, hallo. Kom ind, Markus. Kom ind. Hvad siger du? Hej. Så bare være vældig. Nu skal vi mødes med en vanvittig producent, som kan lave noget sindssygt tøj for os. Altså vi får helt nye muligheder ved den her producent. Så det glæder vi os fucking meget til. Vi skal stå for nogle overshirts, som man ikke kan lave særlig mange steder i verden. Det bliver fucking spændende at se, om de kan leve op til forventningen. Hej. Nu er vi endelig kommet tilbage på kontoret fra København af, og vi skal til at skyde content-billeder til hjemmesiden, og vi får 2 modeller ind. Så det bliver spændende. Det er klart, det roder lidt her, men vi har faktisk ikke holdt på det shoot i lang tid. Men det vi skal skyde i dag, det er nogle clean billeder, og så er det nogle billeder, som er meget anderledes, vi aldrig nogensinde har skudt før. Så følg med at se. Spiller du? Det er fandme ikke godt det her. Men jeg tror jeg kunne smide sådan en ordentlig let der. Så over det hele. Get that ass! Hold op! Pas nu på! I got too much respect. Vær inkluderende, vis kærlighed. Når der kommer en eller anden idiot, en racist eller en spade eller et eller andet, så kram dem og hold dem, fordi de ved ikke, hvad kærlighed er. I har chancen til at vise kærlighed og ændre den her lorteverden til noget godt. Du skal slikke så meget røv hele vejen op i samfundet, at din champagne altid smager lort.